Jeg vil gerne vise, hvordan man kan løse det her integrale og finde ud af, hvad værdi det har, eller i hvert fald finde stamfunktionen til den. Og første spørgsmål, man skal stille sig her, det er, hvilken teknik er det, jeg skal bruge? Er det noget, hvor jeg har chancen for at løse det ved hjælp af substitutionsmetoden, eller skal der bruges partiel integration eller noget helt andet? Og substitutionsmetoden, så skal der gerne være noget med noget, som man kan differentiere og gøre noget interessant med, som så bliver typisk sat ind i en anden funktion. Det er ikke rigtigt det, vi har med tilfældet her, så vi kan prøve at se, om vi kan finde ud af at bruge partiel integration på den her, se om det virker. Og når man skal lave partiel integration, så skal vi bruge den her regel, der siger, at integralet af u mærke gange v, integreret med hensyn til dx, er det samme som u gange v minus u gange v mærke integreret med hensyn til x. Så langt så godt. Og nu er spørgsmålet så, hvad skal vi lade være u, og hvad skal være v op i det her udtryk, eller hvad skal være u mærke, og hvad skal være v? Man kan sige, hvis man ser på udtrykket hernede, så den ene del, den der hedder u, eller u-mærke, det bliver så lavet om til noget, der hedder u i udtrykket herom. Det vil sige, at vi integrerer det. Vi fjerner den her mærke. Så det må helst ikke blive meget mere kompliceret, det der står inde i u, hvis vi integrerer den. Så lad os se, om det kan hjælpe os. Tilsvarende, det der sker med v, det er, at vi går fra v til v og v-mærke. Så v må gerne blive mere simpel, når vi differentiere det her udtryk. Og så kan man også prøve at se på heroppe, hvad har man mest lyst til at integrere, hvad har man mest lyst til at differentiere. Umiddelbart vil jeg gerne undgå at skulle integrere den her invers tangens. Jeg har slået op i en tabel herover med, hvad den afledte af invers tangens er. Det er en delt med 1 plus x i anden. Så det gør, at jeg får lyst til at tage den her og sige, at det bliver v, fordi jeg ved, at jeg kan differentiere den, og jeg er faktisk i tvivl om, hvordan jeg skal integrere den her. Og hvis tangens i minus første af x er v, så bliver x nødt til at være u-mærke. Og så lad os se, om vi kan finde ud af, jamen, hvad er de værdier, vi mangler, så vi har alt, hvad vi skal bruge for at fylde ind i udtrykket hernede. Så det vi har nu, det er, at vi ved v, og den her tangens i minus første til x, det betyder, at vi kan beregne ved mærke ved at bruge opslaget herop, som så var 1 delt med 1 plus x i anden. Og tilsvarende ved vi, at u mærke, den er givet herover, som værende x, og så skal vi så finde ud af, jamen, hvad skal u være, for at det her hænger sammen. Og hvis u skal være stamfunktionen til x herovre, så bliver u nødt til at være en halv x i anden. Så langt så godt. Så nu har vi alle elementerne, vi skal bruge for at sætte ind i vores løsning. Så vi kan betragte det her som en eller anden form for mellemregning. Så vi har vores udtryk heroppefra, skriver nu lige med, og det er den, vi kører videre med. Så det, vi havde før, det var venstre siden heroppe, og så skal vi egentlig have fyldt alt, hvad der står her på højre siden ind. Så der har vi u gange v, så der har vi en halv x i anden gange med, og så havde vi v, der var tangens i minus første til x. Og så skal vi sige minus. Og så havde vi u. Det var den her integralet af u. Altså en halv x i anden ganget med ved mærke. Den her op, der var 1 plus x i anden. Og det hele integreret med hensyn til x. Så lad os se, om vi kan komme videre med det her udtryk.
Først og fremmest skal vi lige se, om vi kan forsimple lidt på det. Den første del, der har ikke særlig meget at gøre. Den anden del herover. Lad os lige se, om vi kan skrive det lidt pænere. Så jeg tager lige den her del ned. Så får vi lige fundet ud af, jamen, hvad bliver det her egentlig til. Og når vi har styr på, hvad det bliver til, så kan vi sætte resultaterne sammen bagefter. Så jeg markerer lige som en form for mellemregning. Vi har en halv, vi kan flytte ud foran, så det giver noget med minus en halv. Så er vi stadigvæk et integral, hvor vi havde x i anden delt med 1 plus x i anden integreret med hensyn til x. Så langt så godt. Lad os se, hvad vi kan gøre ved udtrykket her. Og nu skal jeg lige tænke mig om et øjeblik. Jeg har lyst til at lave noget substitution. Det kan også godt være, det er det, vi skal have fat i. Jo. Sådan der. Jeg skulle lige tænke lidt, fordi en anden ting, jeg lægger mærke til, det er, at hvis jeg kan slippe af med den der x i anden i toppen, så har jeg den her størrelse, 1 delt med 1 plus x i anden, som jeg så skal integrere, det bliver tangent til minus første. Så det kunne godt være, at det var den vej, jeg skulle gå. Så hvis jeg kan få delt den her op i et ettal, og så noget andet. Så vi kommer til at lave et lille trick, vi egentlig har gjort før. Nemlig med at sige, at vi lægger en til, at vi trækker en fra heroppe. Så hvis vi nu skriver det her som minus 1 plus 1 plus x i anden, delt med 1 plus x i anden. Så kan jeg se, at der er nogle af delene, der lidt ligesom passer sammen. Altså vi har 1 plus x i anden, delt med 1 plus x i anden. Og så har vi noget, der står til overs. Så lad os dele det her op i to integraler. Jeg har minus en halv, så er det første integral herop. Det bliver så minus 1 delt med 1 plus x i anden med hensyn til x. Minus, så har vi en halv. Og så havde vi 1 plus x i anden delt med 1 plus x i anden. Det bliver så bare integralet 1, fordi de går ud med hinanden. Og så kan vi forhåbentlig løse begge de her integraler. De her to minuser, de går ud med hinanden, så det bliver til plusser. Og så integralet af 1 delt med 1 plus x i anden, det var tangent til minus første. Så det her giver en halv tangens i minus første af x. Og så har vi minus en halv. Så har vi 1, vi skulle integrere. Den er så med at blive x. Og så har vi fra et af integralerne, der har vi en eller anden konstant, vi kalder k. Så det var det sidste, vi fik lavet her af den her udregning. Så nu skal vi have vores udtryk herfra. Så skal vi lige have flyttet med ned. Sådan der. Og så skal jeg lige have styr på fortegnet her, fordi det jeg regnede ud her, det var med minus, og der var også minus på alt det her. Fint. Så det jeg mangler, det er udelukkende det, der står heroppe. Jeg kan også bare kopiere. Så mangler jeg at skrive et plus, og så er jeg faktisk færdig med den her del. Så nu har vi fundet ud af, at stamfunktionen til det integral, vi startede med, faktisk hvad det lige giver mening at få skrevet det hele ned. Det grælde, vi havde her til at starte med, det var x gange tangens minus første til x af hensyn til dx. Det vi havde regnet ud, det var, det havde lige præcis den her værdi. Sådan der. Og det kan hele kan simpelthen være på skærmen på en gang. Det var jo dejligt. Så for lige at slutte det her rigtig pænt af, så vil jeg prøve at differentiere begge sider,
for at se, om vi har regnet rigtigt, eller om der er gået et eller andet galt et sted. Differentiere siden herover, det er let nok, der fjerner vi bare integralet. Så her får vi x gange med tangens i minus første til x er lige med, og så skal vi differentiere hele den anden side herover. Og først så skal vi differentiere den her del. Det er et eksempel på, at vi skal bruge produktreglen. Så vi har først den her en halv x i anden, vi differentierer. Det bliver til x. Vi så ganger med den anden del udifferentieret, så tangens minus første til x. Og så skal vi gøre omvendt. Så det bliver så noget med plus, og så havde vi en halv x i anden delt med, og så havde vi 1 plus x i anden, fordi det var den afledte af tangens invers. Plus, og så har vi udtrykket herover. Det var så noget med en halv gange, og så den afledte af tangens invers. Det var 1 delt med 1 plus x i anden. Og så siger vi minus en halv x, der skal differentieres, så det bliver bare minus en halv. Så har vi k, der skal differentieres, det giver 0. Så nu skal vi se, om det her rent faktisk ender med at blive det samme, eller hvad det her bliver til. Så det er selvfølgelig en anelse nysgerrig efter. Og overvej lige, om vi rammer forkert med en konstant, eller hvad der nu sker. Men vi kan i hvert fald se, at det her led og det her led, det er til stede begge steder, så det går forhåbentlig ud med hinanden. Så har vi noget andet, vi skal have styr på herover. Det er de resterende led her. Og se, jamen hvad kommer der egentlig ud af den del. Så det første jeg vil gøre, det er at tage den her halve og hive ud foran. Fordi så har jeg kan skrive det som en halv. Så havde vi x i anden delt med 1 plus x i anden. Så den der halve er kommet ud foran, så vi siger plus. Og så har vi 1 delt med 1 plus x i anden. Så har vi minus, og så en halv. Og den vil jeg så gerne lige skrive en. Og den der halve er også kommet ud, så det bliver egentlig bare til minus 1. Men minus 1 vil jeg gerne skrive lidt anderledes. Jeg vil gerne skrive det som brøk, hvor jeg har forlænget både med tæller og nævner. Så der har jeg 1 plus x i anden delt med 1 plus x i anden. Og så kan jeg begynde at samle de her ting og se, jamen passer det her sammen, eller hvordan er det nu. Så hvis jeg tager de her to brøkker og lægger sammen, så får jeg x i anden plus 1 delt med 1 plus x i anden. Hvis så har jeg den her tilbage, der hedder 1 plus x i anden delt med 1 plus x i anden. Jeg har stadigvæk en halv ude foran. Men den her halv betyder nok ikke så meget, fordi de her to brøkker, den her brøk giver 1. Vi har præcis det samme i tæller, som I nævner, og det har vi også her. Så vi ender med at have 1 minus 1. Og det giver 0. Også selvom vi ganger en halv på herude foran. Så det vi er nået frem til, det er, at vi rent faktisk har tjekket, at stamfunktionen til x gange tangens invers til x er lige præcis det udtryk, der står herovre. Så det er et eksempel på, hvordan man kan bruge partiel integration til at håndtere et integrale med.